Ja, altså nightlife, det er lidt mere end bare giganthalvfester, men det er det, vi nok har kørt meget hårdt på her i Aarhusområdet, og nu prøver på at markedsføre det sådan rundt i det meste af Danmark. Men ellers er nightlife et underholdningsfirma, og vi har ligesom kørt det på, skal man sige, fritidsbeskæftigelse, og vil så her fra marts måned prøve at køre det lidt mere professionelt, altså være her fulltime. Det vil være så for mit vedkommende først, og muligvis Peter en gang hen på efteråret, nu han har afsluttet hans eksamen som ingeniør forhåbentlig, ikke? Men ellers så går vi hen og prøver på at markedsføre en gang underholdning. Altså, vi gør meget i totalløsninger, også delløsninger selvfølgelig, men ellers vil vi prøve at lave noget af det her totalløsninger og delløsninger inden for underholdning, show, laser, fyrværkeri og video. Altså alt, hvad der ligesom er inde i underholdningsbranchen. Prøve at lave nogle totalløsninger inden for det. Ja, tiden, kan man sige, det tager sgu mere tiden, men sådan lige går og regner med blandt andet, og skal man sige, når man laver en giganthalvfest, så forestiller, eller det gjorde vi i hvert fald i starten, når vi skulle lave det, jamen det var at ringe og bestille et diskotek, og det er at ringe og bestille et lasershow, og så kører det sådan set, men det kræver faktisk lidt mere at holde begge to noget, og skal man sige, lave ved siden af, så vi sidder ofte herude til kl. 11, 12, et stykke om natten, og sådan kører det hele tiden. Der ligger rigtig mange måneders arbejde bag at lave sådan en enkelt fest, det gør der. Ghetto Blasteren i hvert fald, kan vi sige, det har nok været det største indtil dags dato, vi har været i gang med. Og, vi ved ikke rigtig, hvordan vi kom på idéen, men jeg tror nok, det var Brian, der fik en håndsvær idé en gang, vi skulle lave en stor Ghetto Blaster. Og så blev idéen altså til, og den er jo snart færdig. Mangler vi ikke mange uger, før vi præsenterer den i Valdebrisgaard. Skal man også sige, det kom sådan, det er sådan kommet sådan hen ad vejen, ikke? For i starten, da vi snakkede om verdens største Ghetto Blaster, så tænkte jeg, det er noget. Det bygger vi lige i noget træ, det får vi en tømmer til, det kan han sikkert gøre sådan i løbet af et par uger. Det koster nok ikke så forfærdeligt meget, så lad os prøve at lave det. Men vi bliver lidt klogere. Vi bliver hurtigt klogere. Det viser, at da vi begyndte at tage selve ideen af verdens største Ghetto Blaster meget seriøst, hvor vi begyndte at ringe til forskellige firmaer, hvad det ville koste at forme den og bøje den i træ, og hvor vi så fik nogle tal, og tænkte, nej, vi går lige videre og prøver med noget med noget glasfiber. Så fik vi så nogle andre tal at vide, og det var lige før, ligesom vi gav op, men altså til sidst støttede vi altså på et firma, hvor de byggede både skaller og både former. De sagde så, den opgave vi går på til os, og det gør vi for en netpris af de der 300.000 kroner cirkus. Det firma, som har påtaget sig at tage den her opgave, det er et bådværk, som hedder Jøjs Danmark nede i Haderslev, en lille by uden for Haderslev. Og de er faktisk ved at komme så langt med den, at jeg synes godt, at vi kan prøve at bevæge os den og kigge lidt på de forskellige dele dernede. Ja, lad os den her kigge med. We'll be right back.
ja, hvor langt vi er kommet. Vi er sådan set ved at være et rimelig godt stykke på vejen. Vi startede for cirka en måneds tid siden, og alle glasfiberdele lige er faktisk næsten støbt færdigt. Det eneste, der mangler at blive støbt, det er selve kassellågen, som skal sidde i midten af virksomheden scene. Delene, de er ikke, skal man sige, færdigpudset endnu, så det, der sådan set mangler, det er at få poleret alle delene op og få sat de forskellige tekster og mærker på, som der nu skal være. Stålsilaget er heller ikke færdigt, men vi forventer snart at have en færdig prøveopstilling. Ja, det er nok svært at forestille sig lige i øjeblikket, hvad det egentlig hele skal forestille, men på et eller andet tidspunkt, hvor vi skal have vores prøveopstilling i Midtjylland nærmere IKAST, så kan man nok forestille sig, hvad det egentlig vil blive. Lige i øjeblikket, der kan man se, der sidder vi ved en skrueknap og en trykknap, og så selve håndtaget her til ghettoblasteren. Det er jo nok nogle af de mindste dele på selve ghettoblasteren, men vi håber jo at kan lave et eller andet indslag på et eller andet tidspunkt, hvor vi viser resten af selve ghettoblasteren, så man kan forestille sig, hvor stor en indtaget bliver, fordi det er svært at ligesom få et størrelsesforhold. Den er faktisk så stor, at på selve vores bådebyggeri her i JS Danmark ikke kan have den stående op, fordi der er ikke de der 5 meter til loftet. Men man kan i hvert fald se håndtaget her, ikke, som er 2,30 meter højt, og hvad er det sådan knap 3,5 meter lang, noget i stil, og så lige en skrueknap og en trykknap. Så lidt af vejen er vi der kommet. Og ligesom folk, de kan få et indblik i, hvor stor kassettelågen eksempelvis er, så kan vi prøve at gå ind og se på støbeformen, vi har inde ved siden af. Det er så herinde selve formen bliver lavet, og herinde med støber, herinde er der dejligt varmt. Det er fordi, at der skal være en vis temperatur, for at glasfiberen kan holde sig og blive støbt i den rigtige form. Det vi ser her, det er en del af kassettelågen, det er faktisk det er hele kassettelågen, man ser her. Noget af det er mørkt, og noget af det er lyst, det vil sige, det der er det mørke, grønne og lidt sort, det er det, der er støbt, altså selve kassettelågens skal. Det sidste, vi har liggende her, det er så, hvor den sidste del af kassettelågen skal støbes. Så det, man ser hele vejen rundt herovre, det er selve kassettelågen. Det er der, hvor diskotekspulten skal stå, og hvor man skal styre musikken og lyd og laser og fyrværkeri fra. Så det kan man jo så forestille, sådan en lille kassettelåg, der er på størrelse med et bånd normalt på en ghettoblaster, så er det så størrelsen her. Den er, nu har jeg ikke målene helt, men knap 5 meter bred, og så er den en 3,5 meter høj cirka. Ja, hvorfor er vi begyndt på så skør en opgave som at lave en ghettoblaster 35 gange større end normalt? Det er der mange, der jo sådan ligesom ryster lidt på hovedet af, men vi arbejder i forvejen med folks drømme, kan man sige, med at vi laver helt specielle sejlbåde og sådan nogle ting, hvor folk betaler for at få deres drømme til at gå i opfyldelse. Det tror jeg også, det er lidt det, Brian og Peter de har. Det er en drøm, de har at lave den her ghettoblaster. Og da de henvendte sig til os, så kunne vi da også se ideen i det, og at det kunne være en opgave for os at tage sig af. Ja, forskellen på at bygge både og så tage sig af en sådan skør opgave som at bygge en ghettoblaster, der er 35 gange større end normalt, det kræver nok, at man skal tænke på en helt anden måde. Da udgangspunktet, det er jo en normal ghettoblaster i den størrelse, den nu er, så ganger man 35 gange op, og det kræver virkelig, at man skal gå i detaljer med det hele, og hele tiden tænke sig om, hvordan man skal få puslespillet til at gå op. Men det har da været rimelig spændende og hele tiden at skulle finde ud af, hvordan nu man lavede den del og håndtaget og enderne og ligesom fik det til at passe sammen. Det er heller ikke nok med et glasfiberskelet. Altså, det kræver også, at der er jo stålskelet inde bagved til at bære det hele. Så der har også været nogle smed i gang med at tænke på det.
in Tokyo, let me hear say hip hop ho. In Moscow, let me hear say ah. In USA, we rock this way. DJ, DJ. Everybody in Italy, rock with me. Rock, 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 rock. In Spain, spread the party start. And in Amsterdam, say ooh, ooh, ooh. Get up, get ready to go. It's a new song on your stereo. Across the world and every nation, they're crazy for a new sensation. Take a little rhythm, pump up the bass. Some horns and then rock the place. The groove is smooth, ha, huh, let me see you move. Get ready to dance. Wrap around the world. Wrap around the world. All you boys and girls. All you boys and girls. Wrap around the world. Wrap around the world. Wrap around the world. Wrap around the world.